Hey, du der! Nej. Er du okay? 112. 112, 1, 00 og gate. Ja, shit, nu ringer jeg op til en eller anden. Fuck. Hallo? Ja, hallo, det er Peter. Jeg har en, der ligger død. Eller i hvert fald halvdød. Det ser sådan lidt ud, som om hun er ret død. Laver du telefonfis? Nej, det gør jeg ikke. Jeg mener det her seriøst. Bip, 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 bip. Hey, du ringer 112. Ja, men altså 112, du mener vel 100. Okay, 12, 1, 2. Hvad synes du så om den nye leverpostej? Det er fordi, den lyser det der, den ikke igen. Skal jeg så kigge på dig eller på den? Okay, det var, ja. Du skal bare kigge på mig. Okay, men det er fordi, at det er jo kameraet, ikke også? Ja. Men siger de ikke, at man skal kigge ind i kameraet nogle gange? Sådan. Kig ind i kameraet, sådan ind i kameraet. Nej, bare kig på mig, fordi du taler jo til mig sådan. Ja, okay. Nu kigger jeg jo så ind i kameraet. Er det så ikke ødelagt nu? Nej, vi bruger det bare alligevel. Okay, men skal man så ikke starte på ny, når det sådan noget sker? Nej, vi bruger det bare alligevel. Okay så. Det er fordi, at, undskyld, jeg ikke lige kan stå stille, men det er fordi, at jeg har sådan en sygdom, der hedder ADHD. Kender du den? Ja, er det ikke sådan noget damp? Det var godt, du vidste, fordi, hvad betyder damp, for det ved jeg nemlig ikke rigtig sådan. Jeg har bare fået at vide, at du er dampbarn, sådan. Du er dampbarn, haha, sådan, ha. Anne, hvad er ADHD? Ved du, hvad ADHD er? Nej. Jamen, det er en sygdom. Hvad tror du, det hedder rigtigt, Anne? Svineinfluenza. Ej, det er det ikke. Hvad tror du, det er? Fugleinfluenza. Nej. Svamp. Nej, det er heller ikke svamp. Hvad tror du, det er? En eller anden slags influenza. Nej, det er det desværre ikke. Der kan vi desværre ikke bruge til en skid. Til mig. Hvad betyder det? Hvad er det? Damp. Hvad er det at være dampbarn så? Svamp. Det er sgu da sådan noget, man får mellem tæerne, er det ikke sådan noget? Har du svamp? Yes! Endelig fik jeg det! Yes! Kære mand, nu er jeg løbet fra mine forældre var hele vejen ned ad gaden. De ville ikke have, at jeg skulle have det. Men jeg fik det! Der står Vickles på det. Og det er med spearmint. Nu åbner jeg det op. Så fantastisk! Så fantastisk! Så blødt. Ej, nu sætter jeg tænderne i det, jeg kan ikke vente mere.
Nej. Det er sikkert fordi det er 3 måneder gammel eller sådan noget. 4 år eller sådan noget måske. Jeg ved ikke. Hvad dato står der på den eller sådan noget. 2001! For helvede! Ej. Nu skal jeg sikkert også i spjæld og alt muligt. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at stjæle det fra en butik eller sådan noget. Pis. Det kan man høre på, der jo. Og det er smør på. Yes! Så fantastisk vidunderligt. Lortetyggegummi. Du har kun ventet på det så længe. Og så er det sådan noget gammel lort. Kom nu. Der kom nu. Så er det der kom nu. Kom nu. Det er det før. Så er det kom nu. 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 Okay. Og så hvad fanden er det her for noget lort? Okay, cut! Aaron Johnson i filmen. Ja. Hvem? Aaron Johnson? Det er sådan en af dem. Okay, du skruer. Ej, undskyld, jeg kunne... Det kan jeg godt. No! Jo. Det er ikke så, det er ikke så. Lorette Farge, de der bager.